så alle sammen, velkommen til endnu en video her på min kanal. Som I nok kan se, så er chapter 4 sæson 4 officially ude her, hvor jeg filmer lige nu. Og vi skal direkte ind og se battle passer. Jeg spiller ikke lige nu, det gør jeg nok i en anden video. Jeg så laver reaktion på en anden video. Jeg har sgu hørt den her sæson, den minder rigtig meget om mig der sæsonen. Men jeg skal nok lave en video, altså, hvor jeg laver sådan gameplay og viser alt muligt. Men nu skal jeg lave Battle Pass, så lige inden jeg går ind på Battle Pass, så gå ned, like, subscribe og kommenter, hvad jeg gerne vil se i min næste video. Okay, så går vi bare direkte ind på Battle Pass her. Som I kan se, så det her også bliver anderledes. Det her skin, det tror jeg er sådan en exclusive skin. Det er, der står coming soon her. Det kommer ikke ud nu. Det tror jeg først om sådan en måned eller sådan noget. Går vi ind her på Battle Pass. Okay. Vi kan se her, at der er loading screen. Finder nogle V-Bucks. Der er V-Bucks. Nogle dual pickaxes. Den er faktisk meget for den der kniv der. Jeg ved ikke helt om jeg synes om den der økse der. Jeg ved ikke engang hvad det er. En danser. Dice roll. Hvor lander den? 2. Og jeg tror faktisk den er forskellig nogle gange. Det kan jeg også prøve at tjekke. Det magter jeg ikke helt at gå forbi lige nu. En backbling her. Skinnet, det har jeg allerede på det. Det får man lige så snart man køber en battle pass. Går videre her. En style sammen her. Style til pickaxe. Den her, den minder meget om Midas farverne, på den her sort og gul. Går videre her. En pit cycle. Wow! Oh my god! Hvad synes I om det her, gutter? Ej, det var det også skrevet i kommentarerne, hvis nu jeg spiller nu, hvad I synes. Og hvad jeg også synes om battle passer. What, den er vild, den her. En backbling her. Okay. Nyt skin her. Piper Pace. Hold da op. I kan se, der er lidt pizza her, så det er nok et eller andet med pizza. Jeg kan vide om pizza snart kommer tilbage. Okay. Pizza hot. En lille loading screen her. Ja, den er ikke så cool, hvis man spørger mig. Den er fin nok for. Men jeg bruger ikke særlig mange, så hvis jeg bruger mange, så vil jeg meget synes jeg få. Altså, det er også bare kun lavet pizza eller sådan noget. Prøv at se, der står bare pizza hot her. Så er der der. Der står der også pizza hot her. Hvad er det, der sker? Så har, jeg tror faktisk, det er det stylen til hende. Det er faktisk også fint og fedt. Jeg ved ikke med jer, men det her skin, det har jeg godt nok glædet mig til at se. Det er helt sindssygt. En lille backbling her. Pickaxe. Wow! Okay, så den holder man sådan der, så svinger man. Okay. Lad os se den her. Flaggy Feast. Og så... Ej, fiskeskinnet. Ej. Jeg ved ikke, hvad I synes om fiskeskinnet. Det er sjovt. Okay, kom videre her. Fiskelens lånsvin. Ej, hvor er det sjovt, det her. Høj, hvor er det sjovt. En fiskeglider-agtig. Han ser da godt nok sådan... Det ved jeg ikke. Altså, jeg ved ikke, hvordan man beskriver det der. Okay, noget her. Banner. V-Bucks, som vi alle kender. En style til, jeg tror, den her. Så... En style til fiskeskinner. Ej, jeg mener, så snart jeg får fiskeskinner, så skal jeg bare bruge dem. Okay, en loading screen her. Jeg synes faktisk, jeg har oplevet mange loading screens. Okay, en ny backblinker. Sorry. Okay. Wow! Hvad er det her for et våben? Det her, det kan jeg da bare få se på våbnet. What? Wow. V-Bucks, vi alle kender det. En ny pickaxe her. En lille kanin pickaxe. Et skin her. Det er faktisk meget fedt, der skin, synes jeg. Okay. En musik. Ja, den er fin nok. Hvad er det her? Det er cool, det der. Det er sådan glider. Det er sådan en slags drone glider, så holder man her. Som normalt. Style her. Skinnet her. Wow! Det er stylen til skinnet. Prøv at se forskellen med den her. Det er cool. Ny række her. Jeg skal ikke købe noget levels op. En wrap her. Yes. Pickaxe her. Den minder også meget om Midas farverne, som jeg sagde sidst. V-Bucks. Ikke særlig spændende. Det er da fedt at have dem, men
I alle ved, at der er V-Box. Ny musik. En dropper, den synes jeg faktisk er meget for. Jeg synes det er fedt med det der kæde noget. Det kan jeg godt lide. Nyt skin her. Okay, det synes jeg faktisk er nogle fede detaljer på her. Hvad synes I? Kommer vi til række 10 her. Okay. V-Box, ikke særlig spændende. En ting, som man puller op. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Backbling her, men også meget Midas. Ja. En ny gun, simpelthen. Eller, vent lidt. Og det var den, vi kiggede på før. Den er meget sjov. Cracket hedder den. Ej, den er faktisk meget sjov. Så en ny style her til skinnet, vi så sidst. Det synes det er faktisk meget fedt. Skinnet vi alle har ventet på. I har sikkert videt, at hvis nu I spiller Fortnite, det her skinnet vil komme ud. Kabi lame. Lad os se tingene, man kan få til ham. Så. Okay. Det er faktisk meget, den er faktisk meget cool, den der spray, den kan jeg godt lide. Hans pickaxe. Okay. Hans dans. Hvad gør han nu? Ja. Og selvfølgelig Kabi lame. Yes. Ny rap her. Til den her nye gun. Skinner selvfølgelig. Ej, jeg glæder mig seriøst til at få det her skin. Jeg ved ikke med jer. Hvorfor kommer jeg altid til at gøre det? Det er altså virkelig fedt, det her, synes I spørger mig. Det kan jeg godt lide. Altså især med de her hænder her, som bare gør sådan der. Går vi videre her nu. Copy lame. Ja, loading screen. Okay, her, ja. No way. Det er en glider, det der. Så går det tilbage om lidt. Sådan der, okay, en glider. Jeg har jo lige min storebror som en glider, så det er derfor jeg lige muted. Glider her, okay, den synes jeg faktisk er fed. Der skal man også være level 74, det tager pænt lang tid. Et sværd her. Det passer faktisk meget godt til det skin. V-Box og så stylen. Det er meget animagtigt, det kan jeg faktisk godt lide. Det kan jeg faktisk meget godt lide. Går videre her. Det der nye sted, jeg ved ikke, altså nu der kommer 3 nye steder, har jeg set. Et af de her steder, der har det sådan nogle henchmen her, og jeg ved ikke, hvem ham det er. Kom videre her, den er SMG. Eller, hvorfor bliver jeg ved med at sige det? Det er den der nye gun. Okay. Dropper her. Pickaxes, dual pickaxes. En slags Spider-Man ting af ham her. Okay. Wow. Okay, nu kommer vi. Wow, han er sådan Dracula-agtig. Han er sådan, hvad? Okay. Ja. V-Box. Altså den er altså grim. Den kan jeg ikke lide. Den kan jeg faktisk meget godt lide. Og så tier 100 skinnet. Eller det her det er tier 100 skinnet. Men det her det er en style til tier 100 skinnet. I like it, Picasso. Ja, det er faktisk meget for det her, det kan jeg godt lide. Det var, nu kan jeg ikke komme videre, det var helt balpasset. Eller vi kan også lige hurtigt tage det her herinde. Det er ikke slutskinnet, det kommer ikke lige nu, det kan du ikke klare lige nu. Men det var helt balpasset. Prøv lige hurtigt at skrive ned i kommentaren, om I godt kan lide balpasset. Og generelt bare den nye sæson. Nu skal jeg ind og spille. Prøv selv at gå ind og spille det. Måske kommer jeg til at lave en gameplay video, så for at reagere. Men det var alt. Husk at gå ned og like, subscribe, kommenter, hvad I gerne vil se næste gang. Vi ses. Hej.